De følgende øvelser er øvelser, der er gode at lave, inden du går i gang med din tai chi træning eller qigong, eller senere igen, hvis du skal lave nogle standing øvelser. I det hele taget er det gode at lave i løbet af dagen, fordi lysten har frigør leden. Ifølge kinesisk medicin, der er det sådan, at sygdom det ikke kan opstå, medmindre at der er en blokering et eller andet sted omkring et eller andet led. Så det har hovedfokus på at få lysten og åbne ledene, inden vi går i gang med enten tai chi øvelser eller qigong øvelser. De er ganske enkle at lave, og de ser ud som følgende. Det første vi laver er, at du kommer sådan ud i skulder- og hoftebredde, og så drejer omkring din midtlinje. Armen er så afspændt som muligt, og du svinger fra dine hofter. Din hofte er som et hjul, og armen hænger afspændt ned. Den næste øvelse, det er ikke så vigtigt i øvrigt, hvad rækkefølge du tager i den her. Men den næste, jeg tager nu, der stiller jeg mig i skridtstående stilling. Du kan enten have modsatte arm nede i lysken, eller du kan have den hængende. Jeg bevæger mig lidt frem og tilbage først, og så drejer jeg fra min hofte hele vejen rundt. Så jeg får løsnet det største og mest bevægelige led i kroppen. Største i forhold til bevægelighed. Skulderledet. Så jeg svinger fra min hofte. Når min arm er op her, så kunne jeg jo forestille mig, at der var en snor fra loftet ned til min arm. Der bliver klippet af armen, den så falder ned. Først lidt den ene vej, og så lidt den anden vej. Så skal vi selvfølgelig have den anden side med. Starte med at bevæge lidt frem og tilbage. Og så sætter du et drej i gang og svinger hele vejen rundt i skulderledet. Så afspændt som muligt, men uden at falde sammen i kroppen, uden at kollapse i kroppen. Og vi skal også nå modsat vej. Og rundt. Så skal vi ind og have en øvelse for selve skulderbæltet, som består af kravebenene, skulderbladet om og forbindelsen over til brystbenet også. Løfter skuldrene op, trækker bagud rundt og ned og frem igen. Og bagud, rundt og ned. Du kan eventuelt kombinere det med et åndedræt, så du trækker vejret dybt ind, når du løfter og puster ud. Når du bevæger dig ned. Indånding op, udånding ned. Vi skal også lidt den anden vej, det vil sige samle skulderbladene først. Op, rundt, frem og ned. Og rundt, frem og ned. Og endnu en gang. Op, rundt, frem og ned. Løfte og slippe. Her kan du eventuelt også kombinere med lidt øjenpræs, så det er indånding og udånding. Så tager vi ind for nakken, tag hagen på brystet. Slip underkæben, rulle over til den ene side, øret nærmer sig skulderen, armen er afspændt, underkæben er sluppet, så du ikke bider tænderne sammen, ind over midten, over til modsatte side. Og der kan godt være stor forskel på de to siders smidighed, så du skal ikke presse dig selv, men bare stille og roligt rulle fra side til side. Ind til midten og rulle op på plads. Ja. Så tager vi perlerækken, hvor du ruller ned virvel for virvel og skubber op fra fødderne og ruller tilbage igen. Så sådan her ud. Først taber du hagen mod brystet. Så lad tyngden for hovedet. Træk dig ned mod gulvet. Rulle ned virvel for virvel. Slip godt i skulder og arm. Slip godt i nakken, når du kommer ned. Eventuelt. Puste ud, skub op nedefra, rulle op tilbage på plads igen. Jeg lige tager den en gang til. Du lader altså tyngden for hovedet, trække dig ned mod gulvet. Hovedet har en vægt sådan cirka som en bowlingpool, så der er ret meget tyngde, der kan hjælpe til at give dig en fornemmelse af at få en større bevægelighed mellem rundbenet. Og så tilbage igen til udgangspunktet. Så skal vi have for hofterne. Bevæg dig i cirkler. Rundt.
Læg mærke til, at jeg ikke bevæger mig på ind- og ydersiden med mine fødder, men fødderne har fuld kontakt til underlaget i øvelsen. På den måde så får jeg både bevæget mig fra hoften, den nederste del af ryggen, knæen og også ankelledene. Jeg skal også lidt den anden vej. Rundt. I cirklen. Så skal vi have knæene. Samler fødderne her, lægger hænderne på knæet uden at presse, ser lidt frem foran dig, og så laver nogle cirkler. Først til den ene side, og så til den anden side. Læg vægten over på det ene ben, slip underlaget med hælen med modsat ben. Vi har det, vi kalder et fuldt ben, altså et vægtbærende ben og et tom. Så drejer jeg op fra hoften, rundt, cirkler, løsner ankel, knæ og hofterne. Skifter over til modsat side, gør det samme her. Ankel, knæ og hofterne. Og afslutter med at så lige ryste kroppen godt og grundigt igen. Nu er du færdig med øvelserne, og du kan enten gå i gang med at øve Tai Chi eller Qigong, eller du kan også bare vende tilbage til din gøremål i hverdagen. Hvis du for eksempel har meget stillesiddende arbejde, kan det være fint at lave som øvelser eller nogen af dem et par gange i løbet af dagen.